Hvorhen? Jeg sidder og rigger det. Jeg rigger det lige. Hvad nu det Vis din sko, vis din sko. Nej, det er jeg er fuld IV på. Hvorhen er du? Ved minen, og så bare helt ude i enden. Jeg ved ikke, men jeg tror ikke, man kan se, at jeg rigger. Ej, hvad er du cute? Det er Mathias DK, han bruger speed. Hallo, bare kom, dude. Han bruger endda også nogle slående. Ude foran minen, og så bare ud i vandet, Han bruger speedhack mod mig. Ej, jeg dør, jeg har 21 gaps og sådan noget pis på mig. Hvor langt ud af? Helt ude ved enden af cellerne, Han bruger speedhack, han går ind mod minen nu, igen. Han hedder Mathias, det går, jeg fik en break. Fuck, og han brugte no slowdown til at bogbooste sig. Shit, Ja. Hvor? Okay, nej, det her. Han er det vej. Lad være med at gå hen til ham. Han bruger no slowdown. Skal jeg booste den? Ja, meget gerne. Min hjelm har næsten... Den har 100 durability. Ej, okay, så bruger jeg. Lidt tilbage. Ad, hvor du ulæg, jeg fik en break. Jeg vil have... Lad lige være. Ham der vil jeg nok. Jeg hader ham. Ja, det gør jeg også. Men dude, han brugte no slowdown som...